De røde faner blev luftet i går på Arbejderbevægelsens internationale kampdag den 1. maj. I år blandede glæden sig over forårssolen sig med forventningens gnede om en snarlig rød regering. En rød regering med ægte socialister ombord er inden for rækkevidde, hvis de seneste meningsmålinger holder, og i går virkede det, som om sejren allerede var hjemme. Men hvor rød bliver regeringen egentlig? Ude på venstrefløjen er glæden blandet med alvorlig bekymring. For hvordan fører rød økonomisk politik, når man som Socialdemokraterne og SF accepterer EU's krav til de nationale budgetter, som det er blevet fastlagt i den nylige Europagt, og EU's såkaldte konvergenskrav, for bare at tage et spørgsmål. Det skal vi diskutere nu her i P1 Debat. Med mig har jeg Astrid Krag, næstformand i SF's folketingsgruppe. Velkommen. Tak for det. Og med mig har jeg også Jørgen Petersen, formand for Kommunistisk Parti. Velkommen. Tak for det. Mit navn er Christian Skov. Men før vi kaster os ud i debatten, tror jeg lige, vi skal have placeret dig, Jørgen Petersen. Du er som sagt formand for Kommunistisk Parti, og som er en 4 år gammel fusion mellem 2 ældre grupperinger på venstrefløjen. Så vi taler her om et parti på den yderste venstrefløj, og hvor I stadig tror på ideen om fælleseje til produktionsmidlerne og arbejderklassens kontrol over dem i et socialistisk samfund. Så kan man sige, at du sådan repræsenterer den uforfalskede ægte socialisme? Jamen, jeg tror ikke, der findes sådan noget af den type. Socialisme er jo ikke noget, som er hugget ud en gang for alle i beton og granit. Socialisme er noget, som er i bestandig forandring, og som udvikler sig i takt med, at samfundet udvikler sig. Det, som man kan sige, at i forhold til socialistisk udvikling i Danmark, det er, at en socialisme her vil jo basere sig på den kendsgerning, at vi har et højt udviklet industrielt samfund, og vi har en velorganiseret arbejderklasse og fagbevægelse, og vi har et højt udviklet velfærdssamfund. Socialisme vil jo bygge i forlængelse af de ting. Godt, så tror jeg, at vi har sat det på plads, så lad os snakke noget konkret politik. Og Jørgen Petersen, du er alvorligt bekymret for, hvad det bliver for en politik på det økonomiske område, hvis S og SF vinder det næste valg. Hvorfor det? Jamen, det er der flere grunde til. Først og fremmest så bekymrer det mig, at både S og SF så villigt har accepteret de rammer, som udstikkes af EU. Senest har man tilsluttet sig Europagten, som jo først og fremmest er en pagt for at beskytte den euro, som den danske befolkning over flere omgange har sagt, vi ikke vil være medlem af. Og så er der også EU's konvergenskriterier, som du mener hæmmer muligheden for at føre en socialistisk politik. Jamen, jeg mener det, hvis man bare ser tilbage på sidst vi havde en socialdemokratisk regering, der blev økonomien jo kickstartet ved, at der blev sket en voldsom udvidelse af de offentlige udgifter. Og i det omfang, at man hele tiden accepterer, at EU's konvergenskrav ligger loftet for de offentlige udgifter, så accepterer man også, at der lægges voldsomme begrænsninger på den økonomiske politik. Og det, der er det helt særlige ved den her Europagt, det er jo, at den først og fremmest fokuserer på virksomhedernes konkurrenceevne ved at vil lægge en dæmper på lønudviklingen. Så Astrid Krag, når man har accepteret både EU's konvergenskriterier og Europagten, så kan man ikke andet end føre borgerlig økonomisk politik. Jamen, det er jeg jo selvsagt ikke enig i. Det kommer nok ikke som det store chok. Ja, det er ikke breaking news. Og det er meget sjovt, at Jørgen nævner Nyrups kickstart. Den kunne jo lige præcis godt lade sig gøre inden for konvergenskriterierne. Og det samme kan vores økonomiske plan, Fair Løsning, som jo også vil investere os ud af krisen, sørge for at fremrykke offentlige investeringer, få gang i den jobskabelse, som jo er det allervigtigste, vi står med, som hvis vi får regeringsmagten, det er at få bekæmpet den arbejdsløshed, få skabt de jobs. Og det kan sagtens lade sig gøre inden for de rammer, der ligger. Og jeg vil jo sige, jeg tror sådan set, det er meget vigtigt at slå fast, at en hvilken som helst regering, om den er rød eller blå, har sådan set en meget stor interesse i, at der er styr på økonomien. For hvis der ikke er styr på økonomien, hvis det løber løbsk, så ved vi jo alle sammen godt, hvem det er, der kommer til at betale den dyreste pris. Det er dem, der i forvejen har det sværest i samfundet, dem, der også økonomisk er dårligt stillet. Så jeg synes sådan set egentlig, det er rigtig fint, og vi beviser jo med Fair Løsning, at man faktisk godt kan føre en aktiv finanspolitik. Men med det sagt vil jeg da også sige, at jeg synes da heller ikke kun, at Europagten er sød musik, og slet ikke den første udgave, der blev lagt frem af Merkel i Tyskland. Så hvorfor overhovedet acceptere den? Hvorfor overhovedet acceptere en Europagt, som ligesom dikterer, at medicinen i den økonomiske politik, det er for eksempel løntilbageholdenhed. Det eneste, der må stige, det er grundlæggende virksomhedernes overskud.
profitten. Det er vel ikke klassisk socialistisk politik, Astrid Krag? Nej, noget af det, vi har kritiseret fra SF's side, er jo lige præcis, at de redskaber, man så nævner i Europagten, ja, de kommer alle sammen fra den blå palet. Og derfor var det også så vigtigt for os at gå ind i de danske forhandlinger, så vi kunne sikre en aftale, der slog fast, at de her ting er ikke bindende for Danmark. Og for mig har det hele tiden været fuldstændig afgørende, at vi skal holde fast i, at det er altså os, der bestemmer vores finanslov i Danmark. Det er os, der bestemmer vores pensionsordninger og vores arbejdsmarkedsmodel. Og det vi sikrede med den aftale, var vi ikke gået ind i det, så har Danmark jo ikke fået sådan en aftale. Så er der ikke noget at være bekymret for, Jørgen Petersen? Jeg mener absolut, der er noget at være bekymret for, fordi man har fået en garanti fra den borgerlige regering om, at man stadigvæk kan forhandle overenskomster på det danske arbejdsmarked efter den danske model. Men hvorfor? Hvad er det, den her Europagt skal? Den skal sikre erhvervslivets konkurrenceevne. Hvis man læser den her Europagt igennem, så vil man se, at der igen og igen understreges, at lønudviklingen i de enkelte lande skal begrænses, og den må under ingen omstændigheder være højere end produktivitetsudviklingen. Og der lægges et særligt tryk på, at lønudviklingen, ikke mindst i den offentlige sektor, skal være lav. Og det, jeg fatter slet ikke, at SF kan tilslutte sig en sådan pagt, som er blevet mødt med voldsomme protester af den europæiske fagbevægelse. Et stort forbund som FOA har lagt distance til den. Mange afdelinger i 3F og også lokale afdelinger af LO har sagt, det duer ikke. Astrid Krag? Jamen, der har jo været en meget ophedet debat om Europagten, og det har der særligt med udgangspunkt i det første forslag, der blev lagt frem af Merkel. Men jeg tror bare, det jeg vil sige til Jørgen, det er, hvis vi ikke var gået ind i de her forhandlinger, så havde vi ikke fået nogen bindende aftale med nogle forsikringer om, at vi selvfølgelig skal kunne føre den arbejdsmarkedspolitik, vi vil. Vi skal kunne have de pensionsordninger, vi har. Vi skal kunne vedtage vores egne finanslov. Altså, jeg mener, man bliver nødt til at melde sig på banen, og jeg mener, man bliver nødt til at kaste sig ind i de kampe, og det her er et meget godt eksempel på. Og når vi så samtidig kan se, at noget af det, som Jørgen er meget kritisk overfor, nemlig konvergenskriterierne, som jeg også mener er udtryk for en monetaristisk økonomisk politik. Og jeg tror lige, jeg skal sige, at konvergenskriterien, det er blandt andet det, der handler om, at en stat ikke må have et underskud på sit budget på mere end 3% af bruttonationalproduktet. Ja, blandt andet. Og det har jo ikke noget med Europagten at gøre, det har noget med den monetære union at gøre. Og der har vi jo hele tiden været meget kritiske over for, at man vælger at opbygge en monetær union ud fra nogle krav, hvor man siger, at du skal altid sætte bekæmpelse af inflation over bekæmpelse af arbejdsløshed. Men alligevel, Astrid Krag, så accepterer I den? Det er jo det, som Jørgen Petersen kritik er. Hvor er det socialistiske perspektiv, når man går ind og accepterer konvergenskriterierne? Så kan man ikke føre grundlæggende en anden økonomisk politik. Men vi fastholder jo også, at Danmark skal stå uden for euroens tredje fase, og vi har jo faktisk fået en aftale om europapolitik for Danmark, som udover at være meget ambitiøs og vil påvirke EU i en modsat retning, så vi lige præcis får et EU, der sikrer vækst, hvor det også er arbejdstagerne, man tænker på, hvor det også er klima og miljø. Ja, så sikrer vi også, at vi ikke skal ud i en euroafstemning efter et valg. Men jeg vil jo bare sige, når man ser på Nyrups kickstart i 90'erne, og når man ser på Fair Løsning, den meget ambitiøse økonomiske plan, vi har lagt frem sammen med Socialdemokraterne for, hvordan vi kan få Danmark ud af krisen med velfærden i behold, og hvordan vi kan komme i gang med at skabe de jobs, der er strømmet ud af landet, så kan det også lade sig gøre. Og en regering har altså bare bottom line en interesse i, at der er styr på økonomien. Godt, så lad os netop rykke videre til. Jeg vil ikke lige understrege. Jeg synes, det er meget vigtigt, at der selvfølgelig skal være styr på økonomien. Men det, som jeg noterede mig, det var, at EU-professor Marlene Wind, hun gav jo Lars Løkke ret, da hun sagde, i den diskussion, der var omkring pagten, at spørgsmålet om afskaffelse af efterlønnen lå helt i forlængelse af ånden i Europagten. Ja, ånden. Jamen, det er jo netop ånden, du er tvunget til at forholde dig til, at selvom at du får en garanti for den borgerlige regering, så må man se, hvad er det for en politik, hvorfor en retning vil den her pagt trække Danmark? Den vil trække Danmark lige præcis i den retning, som den borgerlige regering har ført os i de sidste 10 år. Men Jørgen Petersen, så lad os se på den retning, som en ny rød regering vil trække Danmark, og som de har lagt frem i deres planer om fair forandring og fair løsning. Og lad mig nævne et par af de punkter, som er en del af planen. Ja. Det handler for eksempel om en millionærskat på 6% af indkomst over 1 million, en aktieomsætningsafgift på 0,25%, højere lønsumsafgift i den finansielle sektor og højere selskabsskatter, og en målrettet indsats mod skattetænkning og skatteunddragelse i erhvervslivet. De her ting vil samlet hente 10,4 milliarder kroner ekstra hos de rigeste og i erhvervslivet. Er det ikke at spille ægte røs? Mange af de ting bakker vi 100% op om.
Det er ikke det, som er den virkelige diskussion mellem os og SF for eksempel. Det, der er spørgsmålet, det er, hvad er den mest effektive måde at skabe balance i den økonomiske udvikling i Danmark, og hvem er det, der skal betale regningen for den krise, som har ramt Danmark så hårdt? 2 ting. Arbejderbevægelsens Erhvervsråd har beregnet, at man alene ved at afskaffe de ufinansierede skattelettelser, som S og SF har harceleret mod i årevis. Ja, siden 2001. Ja, ved at afskaffe dem, så vil man kunne skabe balance i de offentlige budgetter frem til år 2020. Hvorfor så overhovedet rejse en diskussion om, at arbejderklassen skal betale regningen, eller en del af regningen for den økonomiske krise? Når man bare kan rulle skattelettelsen tilbage. Ja, det synes jeg er et helt konkret dejligt spørgsmål til Astrid Krag. Jeg vil godt lige bemærke mere på det, fordi jeg tror, vi er enige om, at hjemmehjælperen, postbudet og chaufføren ingen ansvar har for den økonomiske krise, som har ramt hele den vestlige verden. Men hvorfor skal de så betale noget af regningen, Astrid? Astrid, hvorfor ruller ikke bare skattelettelsen tilbage? Så var der balance på de økonomiske eller på de offentlige budgetter, kan du høre? Ja, så var usikkerheden væk i de offentlige budgetter. Jamen, det er jo fordi, der også er noget, der handler om sikkerhed for helt almindelige menneskers hverdag og liv. At de har bolig, at de kan give deres børn mad på bordet, at man i det hele taget ikke skal bekymre sig på den måde. Og jeg vil sige, vi har ikke harceleret mod skattelettelserne siden 2001. De skulle lige give dem først. Men det er da klart, at vores anke mod regeringen er, at den har ført en fuldstændig uansvarlig økonomisk politik siden 2001, hvor indtægter og udgifter ikke hænger sammen. Så hvorfor ikke rulle de skattelettelser tilbage og for eksempel ophæve også skattestoppet på boliger? Så kunne du få balance på de offentlige budgetter, du kunne beholde efterlønnen, du kunne få alt det, som den røde drøm indebærer. Ja, men vi har en helt klar ambition om at sikre et mere lige Danmark. Men hvis vi kigger på, hvad det er for nogle problemer, vi står overfor, så er det også vigtigt, at vi tager det i den rigtige rækkefølge. Og det allerførste, vi bliver nødt til at gøre, det er at sørge for at få fremrykket offentlige investeringer og få skabt jobs. Og så er næste skridt at sørge for, at indtægter og udgifter hænger sammen. Og det er jo derfor, vi har lagt Fair Forandring frem, som er en historisk ambitiøs skatteomlægning, og hvor vi jo faktisk mere beskatter for 18 milliarder kroner. Det er immer væk også en chat sidst på måneden. Så Jørgen Petersen, det er dejligt rødt, det her. Som jeg sagde før, at der er mange elementer i den plan, som trækker i den rigtige retning. Ellers havde vi jo ikke støttet, at der blev en SSF-regering. Men man er nødt til at tage konsekvensen af sin egen holdninger. For eksempel igen kritikken af, som man har rejst imod den borgerlige regering for at give ufinansierede skattelettelser. Hvorfor ikke rulle dem tilbage, hvis det er noget, man har kunne bruge i sin agitation, at det har været dårligt for Danmark med ufinansierede skattelettelser? Jamen så lad os rulle dem tilbage. Jeg tror, vi bliver nødt til at kigge frem, og vi bliver nødt til at se, hvad er det for et skattesystem, vi vil have. Vi har jo lagt en plan frem, som arbejder med 4 meget tydelige kryds, hvor vi siger, at danskerne skal have sikkerhed for, ja, hvor vi tager skatten, men også hvor den ryger hen, og hvor vi for eksempel vil beskatte det usunde mere og føre pengene direkte over i sundhedsvæsenet. Hvor den skat, du nævnte på bankerne, skal gå til vores børn, skal gå til folkeskolen, hvor skatten på det, der forurener, skal gå til billigere kollektiv trafik, og hvor vi har et omfordelingskryds, hvor vi jo ikke bare hæver millionærskatten, men hvor vi jo faktisk løfter overførselsindkomsterne, løfter beskæftigelsesfradraget, så dem, der har mindst og helt almindelige lønmodtagere, oplever at få flere penge mellem hænderne. Det synes jeg er enormt visionært. Jeg synes, det er meget rødt. Jeg er faktisk meget stolt af Fair Forandring, vores skatteplaner. Udover det kommer jo, at vi vil afskaffe de laveste satser, væk med starthjælp, væk med kontanthjælpsloft, væk med 350-timers-regel. Vi afskaffer varighedsbegrænsning på sygedagpenge. Jeg synes, det er noget af det, der vil forbedre Danmark helt vildt, at vi har lagt en så ambitiøs skatteplan frem, som vi har. Men noget, I ikke ved, og som jeg ved, du er ophidset over, Jørgen Petersen, det er at rulle forringelserne af dagpengesystemet tilbage. Der blev perioden, man kan få dagpenge sat ned fra 4 til 2 år. Der ønsker du, Jørgen Petersen, at en ny rød regering vil sætte perioden op igen til de 4 år. Jamen det lyder fint, når Astrid siger, at man skal give tryghed til familierne. Men der er jo en hel masse familier, som stadig vil stå med utrygheden i kraft af, at de vil få en del af den regning for den krise, som har ramt Danmark, stadigvæk på trods af, at man har en S- og SF-regering. Lad mig lige tage det her eksempel med dagpengene. Da diskussionen var, om dagpengene skulle forringes eller ej, der stod en enig fagbevægelse, og også SF og Socialdemokratiet, og sagde, vi er imod, at dagpengene forringes. Og da man gennemførte den her forringelse, så rejste der sig et ramaskrig i fagbevægelsen.
Og det som jeg er sikker på, det er, at fagbevægelsen og især alle de mange arbejdsløse har en forventning om, at en SSF-regering vil rulle det her nedskæring tilbage. Astrid Krag. Nu lyder det næsten som om, at vi stemte for de her forringelser, og det kan jeg jo hilse at sige, det gjorde vi så afgørende. Nej, det sagde jeg ikke, Astrid. Nej, men det gjorde vi ikke, og ja, det er sådan set heller ikke I vil heller ikke lave om på dem? Jo, det vil vi. Vi har sådan set lovet, at de midler som regering, for jeg er helt enig med Jørgen i, at dem, der har fået regning indtil videre for regeringens uansvarlige økonomiske politik, det er jo blandt andet de arbejdsløse gennem forringelserne af dagpengene. Og vi har lovet, at de midler, der er blevet trukket ud, dem fører vi tilbage til dagpengesystemet. Vi vil så indrette dagpengesystemet på den bedst mulige måde, sammen med arbejdsmarkedets parter. Det er det, der er afgørende for os, som det skal lande på 4 år, eller 2 år, eller vi skal have forskellige modeller. Det synes jeg ikke, jeg skal stå og afgøre alene. Ikke bare fordi jeg ikke nødvendigvis tror, at jeg sidder inde med al viden, men faktisk fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi holder fast i den danske model, hvor vi aftaler sådan nogle ting sammen med arbejdsmarkedets parter. Hvor rød bliver en rød regering egentlig? Det er dagens diskussion her i P1 Debat. Med mig har jeg næstformanden for SF's folketingsgruppe, Astrid Krag, og formanden for Kommunistisk Parti, Jørgen Petersen. Og en ting er så, hvad der helt konkret kommer til at ske, hvis S og SF kommer til magten i år. Noget andet er, hvilke forandringer det vil skabe af Danmark, hvis det kan lykkes for S og SF at fastholde magten i 10 år, som jo sådan mere eller mindre er levetiden for en regering i Danmark. Og Astrid Krag, sådan set i et klassisk socialistisk perspektiv, så handler rød politik jo grundlæggende om at ændre på magtforholdene i samfundet. Hvilke forandringer i forholdet mellem rig og fattig, mellem besiddende og besiddelsesløse, vil vi se om 10 år, hvis I bliver siddende på regeringstaburetterne? Jeg synes for mig, så handler vores projekt om at sørge for at give mennesker mest mulig magt over, hvordan de vil leve deres eget liv. Og det handler om at øge ligheden i vores samfund. Det handler om at øge den økonomiske lighed. Der har vi været lidt inde på, hvordan vi vil ændre vores skattesystem, hvordan vi vil afskaffe nogle af de laveste ydelser, som folk i dag skal leve på, og har meget svært ved at skulle leve på, og give deres børn et værdigt liv på. Så der er hele den økonomiske side. Så er der den side, der handler om at løfte folk. Noget af det mest lighedsskabende, der findes overhovedet, det er uddannelse. Og der vil en ny regering faktisk løfte uddannelserne med 10 milliarder. Det er hele vejen igennem. Det er fra folkeskolerne, hvor vi skal have alle børn med, og hvor vi vil investere 2 milliarder kroner. Det er over ungdomsuddannelserne, hvor der er alt for mange, der falder fra, hvor vi har brug for at sikre praktikpladser til alle, for at tage et konkret eksempel. Men det er også til den fuldstændig afgørende videre efteruddannelse livet igennem, så vi kan få dem med, som ikke kom med på uddannelsestoget i første omgang. Og så handler det for mig også om lighed i sundhed. Det handler om, at vi faktisk får lavet en ordentlig indsats for vores klima og vores miljø, så vi også har en klode at give videre til vores børn. Og sådan kunne jeg jo blive ved. Jeg har mange ambitioner for de næste 10 år, men jeg kan se, at du gerne vil give ordet videre. Jeg vil gerne give ordet videre til Jørgen Petersen og så sige, at vi får mere lighed. Er det et tilfredsstillende socialistisk perspektiv for dig for en rød regering? Det er det ikke. Hvis nu vi fortsætter lige på diskussionen omkring det med dagpengene. I går, så i stedet for at få et løfte til de arbejdsløse om, at man vil rulle dagpengeforringelserne tilbage, så kom S og SF med en tilkendegivelse af, at man vil kun rulle det ene års forringelse tilbage, således at dagpengene fremover vil blive mulighed for fulde dagpenge i 3 år, under forudsætning af, at man vil indgå i en uddannelsesforløb. Efteruddannelse er en meget vigtig ting, og det er rigtig positivt, at den nye regering vil satse mere i den retning. Men det er jo helt utilstrækkeligt. Den virkelighed, der er nu, hvis man lytter på vandrørene, hvad er bekymringerne i forhold til A-kasserne for eksempel? De sidste opgørelser viser, at 17.000 mennesker er i fare for at miste deres dagpengeret i løbet af det kommende år. Hvorfor kom S og SF ikke i går? Hvorfor benyttede man ikke 1. maj til at love dem, at man ikke vil tillade, at en eneste ufrivillig arbejdsløs vil blive garanteret mod at falde ud over kanten og miste sit eksistensgrundlag? Det er jo noget af det, som jeg vil kalde at sikre det enkelte mennesker og familierne tryghed, at man er sikker for, at man har et eksistensgrundlag. Astrid Krag. Jamen, jeg kan jo lige bare sige igen, jeg synes, at de forringelser af dagpengene, som vi så sidste år, som jo blev virkelighed med Dansk Folkeparti stemmer, selvom Pia Kjærsgaard lovede, at dagpengene ville Dansk Folkeparti ikke være med til at forringe. Det synes jeg er noget af det mest sjovlige, vi har set fra den her regering, at man sender regningen fra sin egen ufinansierede skattelettelser videre til de arbejdsløse. Men så må jeg sige i forhold til det her, hele den her diskussion, hvad er det allervigtigste, vi kan gøre for de arbejdsløse i Danmark i dag? Det er at sørge for at få skabt jobs
så de ikke er arbejdsløse længere. Og så er det at sørge for at ruste dem, der lige for tiden sidder på udskiftningsbænken, som man kender det fra fodbold. Ruste dem til at kunne komme på banen igen og indtage en plads. Og der må vi jo bare sige, jeg synes, det er et enormt visionært forslag, vi er kommet med, hvor folk, jeg ved ikke, om Jørgen har forstået det helt, men det vi siger er jo, at folk kan uddanne sig, få en 3-årig uddannelse på højeste dagpengesats, hvis de vil indgå i et uddannelsesforløb, som kan løfte dem fra ufaglært til faglært, og vi ved, vi kommer til at mangle masser af faglært arbejdskraft. Hvis folk falder ud over kanten, hvis der er nogen, der mister deres eksistensgrundlag, hvorfor lover I ikke dem, at ingen vil miste deres eksistensgrundlag under en rød regering? Jeg vil godt lige holde fast i det her med ændringer af magtforholdet på den lange bane. Vil vi, Astrid Krag, se nogle grundlæggende forandringer af magtforholdene? Skal de rige frygte noget som helst med en rød regering ved magten? Og det lyder så drabeligt, det der med at frygte noget, men det er da klart en del men er det ikke det, socialisme handler om? En del af det at sikre, at folk får størst mulig indflydelse over deres eget liv og kan leve det liv, de selv drømmer om, og det ikke er afgørende, hvem dine forældre er, hvor du er født i landet, om du er født i et belastet boligområde, om dine forældre er akademikere. Det er jo at sørge for, at vi har et samfund, der omfordeler via skatten, men det er jo også at sørge for, at vi har et samfund, der giver alle lige muligheder for at skabe det liv, de gerne vil, og derfor er hele uddannelsesindsatsen så afgørende. Og jeg mener faktisk også, at noget af det helt afgørende, og noget af det, der også gør i øvrigt, at vi har en politik, hvor vi afvikler gæld hurtigere end regeringen kan, det er den røde regering, som det allerførste vil angribe arbejdsløsheden. For lykken for en arbejdsløs er der ikke at kunne gå på passiv overførsel i al evighed. Lykken er der, at der er et job, han kan få, og det kræver nogle politikere, der vil skabe. Vi er inde i det sidste minut, og meget kort her til allersidst, Jørgen Petersen. Tror du, at en ny rød regering med SF ombord bliver meget anderledes, end det vi har set tidligere, når det er Socialdemokraterne, der har siddet på regeringsmagten? Jeg tror, at der vil komme nogle politiske forandringer, men jeg tror desværre også, som jeg startede med, at de vil holde sig inden for EU's rammer, og det vil få ganske alvorlige konsekvenser. Det blev det sidste ord. Revolutionen står altså ikke lige for døren, tror jeg roligt. Jeg kan konkludere, hvis S og SF danner en rød regering. Tak til Astrid Krag, næstformand i SF's folketingsgruppe, og til Jørgen Petersen, formand for Kommunistisk Parti. P1 Debat er tilbage i morgen kl. 12.20 med en aktuel debat. Mit navn er Christian Skov.